Junior Chamber Silkeborg afholder i samarbejde med Kræftens Bekæmpelse et arrangement i Silkeborg lørdag den 10. september, hvor tidligere chefpolitiinspektør Per Larsen og tidligere forsvarsminister Søren Gade kommer og fortæller deres ærlige og åbenhjertige beretninger som tidligere kræftpatient og pårørende. Hele overskuddet fra arrangementet går ubestridt til at etablere sovegrupper for børn. Du kan købe billetter for 150 kroner plus gebyr på billetnet.dk. Du har ligeledes mulighed for at læse meget mere om arrangementet på hjemmesiden støtsovegrupper.dk, hvor du også har mulighed for at donere penge til dette fantastiske formål. Jeg håber, at du vil bakke op omkring initiativet og takker for opmærksomheden.